Jamen, jeg begyndte at lave musik for lidt over et år siden. Fordi at jeg var i et rigtig, det var et rigtig, rigtig skønt forhold, men det gik sådan totalt i opløsning, og jeg blev rigtig, rigtig ked af det, især fordi at jeg fandt ud af, at hende, jeg var sammen med, hun var sammen med en af mine rigtig, rigtig gode veninder en uge efter. Så det var rigtig fedt, og de blev så kærester, og jeg blev sådan helt, fuck, hvad skal jeg gøre ved mit liv? Og jeg har sunget i rigtig, rigtig lang tid. Og så fandt jeg bare ud af, at man også kan producere selv og sådan nogle forskellige ting. Og så fandt jeg bare det her program, der hedder Ableton, og begyndte at lave musik på det. Og bare sådan totalt stille og roligt, bare det små drumbeats, der bare var totalt whack. Og så blev det mere og mere til sådan forskellige melodier og sådan noget. Jeg følte virkelig, at jeg blev brudt så meget ned af den her pige, at det kom ud i musikken. Og inden jeg overhovedet begyndte at interessere mig for ligesom selv at lave musik, der lyttede jeg rigtig meget til Sid the Kid, som også, eller hun er med i et band, der hedder The Internet, som er, altså de er så fucking gode, altså det er helt vildt. Det er en sang, der hedder All About Me, hvor den elektroniske lyd i det er bare så, altså det er så sindssygt, at hun har kunne finde en bestemt melodi, som bare kan køre hele vejen igennem. Altså den kører hele vejen igennem sangen, og den er så simpel, og det er også meget det, jeg prøver med min musik, at gøre det så simpelt som muligt, så et, at folk kan relatere til det, men også at, altså jeg går rigtig meget op i vokaler og i lyrik, så det er super vigtigt for mig, at folk ligesom mærker, at der er en person bag, og det synes jeg, at Sid the Kid er et sindssygt godt eksempel på, fordi hun har så meget attitude, og ja, hun er ret meget ligesom mig. vi gør mange af de samme ting, hvis man kan sige det sådan. Altså sådan, også udseendemæssigt, altså hun er bare en fucking ener. Og det synes jeg er super, super vigtigt. Og det kan man også tydeligt se i den her video, som hun har lavet. Og det inspirerer mig super, super meget. Det tidligste musikminde, jeg har, hvis man kan sige det sådan. Det er sådan, jeg ved ikke, om I kender sådan Razz kickflipper, det der, ja, det er præcis. Razz var en sindssygt sådan, eller han var mit idol, da jeg var mindre. Og det er ikke fordi, at jeg sådan føler, at min lyd er ligesom hans, det er det overhovedet ikke, men sådan attituden i det, og han bare var så fucking på, og bare var sådan, jeg er ligeglad med alle andre. Altså, hvem er så sej, at man kan lave en sang, hvor man siger, okay, shit, jeg er virkelig træt af at synge, og man så bare går i gang med at breakdance. Altså, det synes jeg bare så fedt. Ja, nu hvor jeg er så grøn, som jeg er, og ikke har lavet musik særlig lang tid, så føler jeg, at nu hvor jeg har fået en hel masse venner, som er inde i musikken meget mere, end jeg er, som også kan hjælpe mig. Altså, før der sad jeg bare og producerede på mit værelse, og bare var sådan totalt inde i det, og ikke fik nogen, altså jeg fik ikke noget feedback fra nogen. Men nu hvor jeg arbejder sammen med andre producere, og altså sådan nogen, der kan hjælpe mig med at forbedre min lyd, og ligesom gøre den større på en eller anden måde. Ikke fordi at det behøver at være større, men at ligesom få præcis det ned, som jeg gerne vil have. Jeg synes, det er super fedt, at vi alle sammen i branchen ligesom kan hjælpe hinanden på en eller anden måde. Og det er også bare fedt at have nogle venner, som man kan sådan spare med, med hensyn til ens musik. Hvis det var, jeg var i tvivl om et eller andet, så ville jeg altid bare være sådan der, okay, shit, hvad gør jeg nu? Altså, så spurgte jeg mine forældre. Mine forældre er rigtig, rigtig gode, men de er altså ikke musikere, og de synes alt, mere eller mindre alt musikalsk, jeg laver, det er fedt. Så det er bare sådan, det er rigtig nice at have nogle gode mennesker omkring en, som ligesom kan hjælpe en i en ny retning, eller i den samme retning, bare totalt meget bedre. Så jeg tror helt klart, at min musikalske rejse kun lige er begyndt, og det kun kan altså, gå fremad på den gode måde. Et band, som jeg ikke kan få nok af, er et band, der hedder The Antwoord. De er så fucking seje. Altså, det er helt vildt. Det er måske ikke, altså, det er ikke så meget sådan den stil, jeg kører som artist, men de er bare så inspirerende, fordi de er 100% dem selv, og det er
så fucking sygt i hovedet, de laver. Altså det er helt, jeg så dem på Roskilde, og jeg har aldrig nogensinde været til en koncert, hvor jeg legit blev bange. Altså fordi deres intro var bare sådan fuldstændig syret, og jeg elsker ting, der er mærkelige, og sådan, hvor man tænker, wow, hvad er det, jeg ser lige nu, hvor, og hvorfor er det så fedt, og hvorfor kan jeg ikke lade være med at kigge? Og der finder jeg også super meget inspiration i det, også deres lyd. Den er så nytænkende og så sådan innovativ på en eller anden måde. Altså de er bare helt dem selv. Også deres video til en sang, der hedder Ugly Boy. Den elsker jeg. Altså jeg kunne se den om og om igen. Den er så fucking fed. Så de har helt klart inspireret mig super, super meget. Ja, og så jeg lytter rigtig meget til meget forskellig musik. Mest R&B. Jeg elsker sexet musik. Gør alle, vel? Men sådan, altså, ja, det er virkelig noget, der inspirerer mig super, super meget. Også fordi, hvis man er en R&B-kunstner, hvis man kan sige det sådan, så er det også fedt at se på alle mulige forskellige ting, bare for ikke at blive sådan helt, nu skal jeg lave det her, fordi så bliver det aldrig, altså hvis man forser noget, så bliver det aldrig sindssygt godt. Altså det skal bare komme 100% fra hjertet af. Og der føler jeg i hvert fald, at jeg kan giv fuldstændig slip, når det er, jeg hører de andre deres sange og sådan noget. Det, ja, de er bare fucking seje. Nå ja, Banks. Oh, kender I Banks? Hun er så syg. Altså, hun er det vildeste. Hendes sang, Warm Water, har, altså, den lyd, der er på det track, er bare så fucking... Alt er bare så godt. Alt er så sindssygt godt, og så... Altså sådan, der er tænkt over alt, og det synes jeg er sådan en perfekt, uperfekt måde at lave musik på. Altså, det er præcis det, hun gør. Og så synger hun bare latterligt godt. Så hun inspirerer mig helt klart også. Altså virkelig, virkelig meget. Altså, det har aldrig været min ambition at skulle lave musik. Det har altid ligget sådan i baghovedet på en eller anden måde. Og bare været noget, jeg synes, der var grineren at gøre. Altså i det her sidste års tid, hvor jeg bare har siddet selv og lavet en hel masse. Altså jeg synes, det er meget educational på en eller anden måde. At man kan lære noget fra bunden af. Og så altså, skabe et færdigt produkt. Så lige nu er musik helt klart det, der... Altså, det fylder hele mit liv lige nu. Og det er også det, der gør mig glad for at være sådan helt corny på den. Altså, ja, jeg elsker musik. Jeg elsker at altså optræde og komme ud og vise folk, hvad det er, jeg kan. Og så få enten god eller dårlig respons. Det er fuldstændig ligegyldigt. Bare der er nogen, der hører det. Så er det fedt.